De er på vej. De er på vej. På vej? Alle sammen. Men hvor langt? Alle sammen. De er på vej. Ja. Og helt. Ja, fint. Rolig nu. Det skal nok være stille. Surprise. Hej. Hej. Det er godt at se jer. Hej. Godt at se dig. På lige måde. Ja. Vil du med ind og have en kop te, Susan? Nej, jeg kan simpelthen ikke få mere ned oven på alt det mad. Det var fantastisk. Ja, det var først dig med. Det var rigtig hyggeligt at se dig. Det må vi gøre noget mere ud og spise, ikke? Det er godt. Lige måde, ikke? Det er Vi ses, Frank. Hej. Hej, hej. Ja, skat, du skal lige blive der. Skat, du skal blive der. Hvad er det? Det er fordi, jeg har en lille overraskelse til dig. Var det det? Ja, du skal have bind for øjnene. Sådan en rigtig fin silketørklæde. Sådan. Så er du en rigtig fin dame. Kan du se noget? Nej. Godt. Så følg du bare med. Er du med, Nussen? Ja. Ja, godt. Så stiller du dig bare her. Må jeg kigge? Nej. Jeg henter lige en lille ting. Frank? Frank? Surprise! Mia, nej, Mia. Ja. Mia, få et glas vin. Kom med et glas vin. Mia. Kom ned, skat. Mia. Ej, det er ikke sjovt. Hvorfor er det ikke sjovt? Det er ikke sjovt, fordi hun bliver meget, meget ked af det. Ej, jeg må lade være at stå og skide. Men hun kunne ikke vide, I var her. Det er et surprise party for pokker. Ja, hun bliver god. I skal nødt til at tage hjem. Ja, det er Og da I muligt. er nødt til at tage hjem, Kasper. Jamen, jeg kan ikke bare lufte ud. Nej. Frank, jeg er ked af at sige, at din kone er gået i stykker indeni. Ej, Ej, hold kæft, den er skarp, mand.